Kurz hier dran. Oh. Da kommt der. Gleich. Also, ich muss sagen, at der kun er udskriftet. Det her, det ser ret ordentligt ud, yeah. At det er alle sammen, ikke? Man ved ikke, at det her er. Nej, det kan man ikke vurdere. Det kan man slet ikke vurdere, nej. Ikke med det, jeg kan gøre. Nej. Hov, så er de rent faktisk at spille over. Der er en der, der i hvert fald spiller over. Skal vi længere om det rør der? Skal vi sende lidt til Laura her, eller? Det tager vi. Ja, må hun ikke godt? Hvor er henne? Er vi helt sikre på, at vi har sat dem i de rigtige? Nej, nej. Nej, det er vi slet ikke. Så er det jo klart, så ved den ikke, hvad der er. Så ville det faktisk være ret utroligt, hvis jeg havde arbejdet med et tilfælde. Skal vi sende det lidt for meget? Prøv lige at sætte konfetti på igen, til vi kan få det til at virke. Ja. En mystisk, hvis det ikke virker. Det er sgu meget cool. Vinder lige noget. Så sjovt, den gør det, altså. Ja, der er sjovt, at den ikke... tjene penge på det der softwareudvikling sådan. Det kan være, at de skal prøve. Nej, men altså, jeg vurderer, at alle rørene ikke er der. Jeg kan ikke helt afsløre, at... nej, dog ikke. Så spørgsmålet, om vi lige skal lave en battery test. Nu har vi jo sådan set testet alle rørene. Ja, ja, næsten. Det er mange lige skidt, der... Kan du tage, hvor meget strøm? Jeg vil sige, det ser væsentligt federe ud på filmen, hvor...